med, nu nævnte du, eller vi har snakket med nogle af de spillere, der har været i år. Og jeg ved, der kommer snart nogle forskellige meldinger, ligesom det plejer at være. For dem, som måske ikke lige kender dem, der har kontrakt næste år, kan du prøve ligesom at nævne det hold, som der er PT? Ja, altså, der er jo, der, det er jo, er jo lidt svært, fordi at man kan sige, at nogle af dem er vi jo, nogle af dem, nogle har vi, kan man sige, har vi kontrakter med, nogle er vi i dialog med, og kan man sige, og måske, eller synes vi er tæt på kontrakt, men man kan i hvert fald sige så langt, at det der ligger fast på nuværende tidspunkt, det er, at på baklinjen, der har vi Mathias Rønbjerg og Sebastian Bergholt på plads. For næste års hold. De havde kontrakter, der løb også længere end sidste år. Det, der jo så er lige nu, det er jo, at de begge to har været skadet, har haft en hård sæson med skader og noget, og så de rehabber på nogle ting i øjeblikket. Kigger man så på angrebssiden, jamen, så er vi jo i den heldige situation, at kæden med Markus og Mathias og Niklas, de har også kontrakt for næste år. Frederik Bjergum har kontrakt for næste år. Rasmus, som vi selv har talt med, har kontrakt for næste år. Rasmus Andersson. Mathias Hansen har kontrakt for næste år. Skal jeg lige tænke mig om her. Hvem der mere er på, så jeg ikke glemmer nogen. Ja, David Madsen, som jeg sagde, har kontrakt for næste år, så det tror jeg er der, vi står lige nu. Og så er det klart, så er der en masse ting i støbeskeen, en masse ting i pipelinen, på både på forlængelser, men også på... Men det er jo sådan her, at ting tager lidt tid, og der er nogen, der også skal tænke sig lidt om, og det er også vigtigt, at vi ikke i forlængelsesforhandlinger kaster os for hovedkult ind i tingene, og det ting tager tid, og der er jo ikke nogen, der siger, at holdet skal være færdigt 5. maj eller 6. maj eller hvad vi har her omkring, men det skal være klar til at gå på is 1. august. Og et af de store spørgsmål er jo også trænersiden. Jeg ved, jeg ikke har et år mere, men i og med Flemming desværre er stoppet, men har valgt andre gange at gå på inden for DU og AIK. Har I nogen afløser til Flemming der, hvis man kan sige det sådan? Ja, jeg kan godt løfte sløret for her, at vi har at trænerteamet næste år kommer til at hedde Erik og Thor. Vi har været rigtig tilfredse med det Thor han er kommet med. Thor er en ekstremt dygtig træner, har en stor faglig viden, har stor respekt i omklædningsrummet. Han komplementerer Erik rigtig godt. Han er anderledes end Erik, men komplementerer Erik rigtig godt. Jeg kan godt lide den forskellighed de bringer. I deres approach til spillerne, i deres approach til deres arbejde med holdet. Så det har jeg, eller har vi, store forventninger til. Så er meget glad for, at Thor er fuldbyrdet med ombord, kan man sige, for den kommende sæson. Vi har en rigtig kedelig situation i Rusland omkring Ukraine, det her, som jeg også ved kommer til at betyde noget for det marked, der nu er i gang, når det kommer i gang omkring i Portsiden. Kan du prøve at sætte ord på, hvad det betyder måske for jer? Ja, altså det er jo rigtigt nok, at det er jo ikke sådan, at spillere fra KHL typisk dumper lige ned i skødet på os, men det er jo sådan, at vi er jo en del af en eller anden fødekæde, som starter helt op med de øverste ligaer. Det kan være NHL, KHL og den slags ligaer. Og når der sker forskydninger deroppe, så sker der forskydninger i laget under, og i laget under, og i laget under igen. Og derfor er der på nuværende tidspunkt er vores opfattelse lige nu en eller anden form for, jeg ved sgu ikke, hvad man skal kalde det, en eller anden form for stillstand på markedet, fordi rigtig mange venter på, hvad sker der på de hylder der. Og fordi det kommer også til at påvirke ligesom, tingene nedad. Jeg har også talt med en del spillere, også fra andre klubber, som danske spillere, som måske gerne kunne tænke sig at komme afsted til udlandet, men det er et svært år at gøre det, fordi det bare er... Der er bare meget usikkerhed på markedet i øjeblikket, og derfor så, vi har jo, man kan sige, Thomas og jeg har jo ry for næsten at have tålmodighed med udenlandske spillere, selvom andre klubber er begyndt at præsentere nye signinger, og vi ser ikke nogen grund til i år at ændre på den strategi, i særdeleshed ikke med den måde, som markedet ser ud på. Vi skal heller ikke glemme, at man skal ud og hente nogle danske erstatninger. Vi har en Joachim, der er stoppet, vi har Rosie og også Pison. Man skal ud og finde de her spillere et eller andet sted. Har I nogle bestemte steder, I kigger? Kigger I ind i Metalligaen, eller hvad tænker I, og hvad gør I?
hvis du tager løfte sløret for det. Ja, det kan jeg da godt løfte sløret for. Altså, det er klart, at de sidste stykke tid har for mig gået rigtig meget med at tale med spillere og tale med agenter og ligesom fornemme, hvor er markedet, og hvem er interesseret, og hvem ligesom... Det er jo ikke nogen hemmelighed, at det er en lidt større manøvre for en jysk spiller at flytte til København. Det er en lidt større... Der er forskellige ting, der skal falde på plads med bolig og alle mulige ting. Så det er en lidt større manøvre. Så når vi kigger på danske spillere, så kigger vi jo først og fremmest, kan man sige, på, hvem mener vi vil passe ind rent kulturmæssigt her hos os. Mener vi, de har den spillestil, den spilletype, der skal til for at spille hos os. Og så helt basically har de også niveauet til at spille hos os. Og så kan det sådan set spille ikke så stor rolle, hvor de kommer fra. Det kan både være fra Metalligaen, det kan også være danskere. Vi har jo tidligere haft rigtig godt held med, og vi har jo mange danskere, der er kommet hjem fra udlandet og til Rungsted, som både spillere, som er kommet fra Rungsted, men jo også spillere fra andre klubber. Og som nu er Rasmus Andersson er jo et rigtig godt eksempel, ikke? Som jo næsten er Rungsted-dreng nu. Efterhånden, ikke? Og der er mange eksempler på danskere, der kommer hjem fra udlandet. Men det er klart, at det marked er også presset. Den kilde er også ved at tørre ud, fordi at vi har for få danskere i udlandet, vi har for få unge danskere i udlandet. Markedet er på mange måder lidt mere uberegneligt i år. Hvis vi prøver at kigge lidt internt, RIK. Er der nogle unge spillere, der har potentiale og mulighed for at holde en drøm måske over at komme på Rungsted og Akat? Ja, det er klart. Vi vil jo som altid nu her, nu starter vi jo sommertræning op inden længe, ikke? Og der vil vi jo selvfølgelig indlemme nogle af de her nogle af de unge talenter i den træningstrup, der er der. Så vil vi jo også, ligesom vi plejer, at kigge evaluere på, hvem har fortjent at komme op og få lov at træne med os på is den første tid. Og der, vi ved jo også med de unge spillere, at der sker jo meget, fra man så at sige forlader dem, eller fra de forlader isen i april måned, og indtil man de kan tage nogle store, store kvantespring i løbet af sommeren. Så det er ikke til at sige nu, hvad der nødvendigvis er der, men jeg føler mig ret overbevist om, at vi kan dem, der byder sig til, og at vi kan tilbyde dem noget sjov og spændende udvikling i løbet af sæsonen. Og lige her til at slutte af på, Rungsted har kvalificeret sig til Continental Cup. Mm. Der har været lidt snak om mulig deltagelse, mulig ikke deltagelse. Mm. Hvor ligger den beslutning, og hvad er det, der gør, at man overvejer det ene eller andet? Man kan sige, at beslutningen lige nu er ikke truffet endnu. Det er rigtigt, som Thomas også har været ude at sige, at vi overvejer, om vi skal deltage i det. Og man kan sige, at det overvejelserne går på, er, at vi må konstatere, at de år, hvor vi har spillet europæisk ishockey i Rungsted, har det været svært også at klare sig, at have den succes, som vi gerne vil have i ligaen. Der sker det, at når man skal have europæiske kampe ind i løbet af det tidlige efterår, så på grund af det race, der er til Final Four, til de første kampe, jamen så bliver programmet bare meget, meget pakket, og det gør, at kampe skal skubbes tættere sammen, og vi ender måske med at slide hårdt på spillere i starten. Så vi har ikke taget stilling til endnu, om vi deltager i Continental Cup eller ej, men det kommer vi til at gøre her i løbet af den kommende tid. Vi glæder os rigtig meget til den kommende tid, og når I kommer med de her små udmeldinger omkring nye spillere og Continental Cup. Morten, tusind tak for det her sæson, og vi ser rigtig meget frem til det næste, og rigtig god sommerferie. Og lige måde. Tak for det.